Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag, der skal vi arbejde lidt videre på t-shirten.dk. Det er ved at være tiden, at vi får lagt nogle produkter ind på shoppen og kan begynde ligesom den videre færd frem fra webshoppen her. Hvis du ikke har set rejsen her omkring t-shirten.dk, så finder du lige playlisten hernede under beskrivelsen. Det er sådan, at jeg bygger en hel webshop op, og du er inviteret til at følge med i dag. Der skal vi kigge på, hvordan vi laver de første produkter på shoppen. Det handler om her, det er, at det er en dropship webshop, der er ved at blive bygget op. Og det, vi skal selvfølgelig have lagt ind i dag, det er selvfølgelig t-shirts. Det giver næsten sig selv. Jeg tænker, at vi straks går i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Glæsbjerg. Hej, rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Jakob Glæsbjerg. Er ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du driver din webshop frem, så klik meget gerne på abonner hernede under. Som sagt, så skal vi kigge videre på t-shirten.dk, som jo er en webshop, som jeg bygger op her, og du har mulighed for at følge med hele vejen i dag. Der skal vi kigge ind i dropshipping, og hvordan man får sat dropship op på en WooCommerce webshop. Det modul, som vi vil kigge på, det er noget, der hedder Printful.com, som jeg synes har nogle helt åbenlyse fordele, og som er ekstremt nemt at have med at gøre, hvis man kører en WooCommerce dropship-løsning. Bare for lige hurtigt at rise op, hvad der er fordele ved det. Jeg synes, backenden er super fed. Den er nem og intuitiv. Det er nemt at lægge produkter fra Printful direkte over i WooCommerce. Det er sådan, det faktisk bare bliver koblet sammen med et modul, og det øjeblik, man installerer det, skal man bare logge ind med sin webshop, og svupti, så synkroniserer den alting. Og her der snakker vi ordrebehandling, vi snakker bestilling, vi snakker håndtering, udsendelse af varer. Alting kører seamless. Det er faktisk sådan, man bare skal oprette en profil, connecte sin WooCommerce webshop, og så er det faktisk kørende. Så skal man bagefter selvfølgelig lægge produkter over. Og det her med at lægge produkter over, det vil vi kigge på i dag. Der er faktisk et par faldgrupper, når man vælger at bruge en leverandør udefra til sine egne produkter. Nemlig det her med, at vi skal have lavet billedet rigtigt, vi skal have lavet nogle gode tekster, vi skal have lavet noget intern linking. Og det er alt sammen med til at øge SEO-værdien på sitet. Og det skal selvfølgelig gøres uden at ødelægge tilkoblingen, den opkobling, der er til din dropship-leverandør. Og det vil vi faktisk kigge på i dag, hvordan man gør. Så jeg tænker, at vi hopper ned i køkkenet og får lagt de første t-shirts på t-shirten.dk. Ja, så skal vi jo prøve at få det første produkt ind på t-shirten.dk her. Og det er ikke videre svært. Jeg har jo valgt at bruge Printful som leverandør, vi kommer til at kigge på pluginet, og vi kommer til lige at koble shoppen op og lægge det første produkt ind, og lige hurtigt se, hvad der er for nogle faldgrupper, man lige skal have rettet, så det rent SEO-mæssigt kommer til at fungere optimalt på selve produktet. Og ja, jeg tænker egentlig bare, at vi hopper i gang med det samme. Jeg har snydt lidt allerede og lavet en konto herinde, og det er jo som det nu er. Over på t-shirt.dk skal vi selvfølgelig lige have vores Printful integration for WooCommerce installeret. Det gør man meget simpelt. Man søger bare på Printful, så dukker den op her, og jeg installerer softwaren på shoppen og aktiverer bare softwaren med det samme. Sådan der. Så ligger den her faktisk allerede og er klar til at komme i gang, og selve Printful ligger her, modulet. Og her kan man så sige, nu vil jeg gerne connecte den til vores konto over på Printful. Nu har jeg allerede logget ind på Printful. Vi kan gå over på Printful en gang. Og herover der er der en mulighed for at integrere en ny shop. Man går ind under det, der hedder Stores, og så kan I se, at der allerede er en webshop, der er connected. Det gør ikke så frygtelig meget. Vi vil gerne have en platform mere på, og vi connecter her til WooCommerce. Her er en fin forklaring på, hvordan man gør tingene. Jeg synes faktisk, det fungerer rigtig, rigtig fint. Så det eneste, man sådan set skal gøre her, det er sådan set bare at følge vejledningen. Men den findes herinde. Så det var sådan set selve der, du kan finde vejledning og videoen der, forklaret ganske fint. Så hvis man lige står med det her dropship her, så er der faktisk nogle muligheder her. Lad os prøve at gå i gang med skridt nummer et. Skridt nummer et, det er, at man går over og får downloadet pluginet. Det har vi gjort, og så skal vi her have vores shop connected. Vi trykker på connect. Sådan der. Jeg forbinder, jeg tillader alle de her ting, og det er jo fint, jeg giver adgang, så jeg trykker på godkend. Og her der står, der allerede har en konto, og jeg ønsker selvfølgelig bare at fortsætte med kontoen her, altså opretter man bare en konto nedenunder, og den skal connectes til den her shop, og så synkroniserer den sådan set bare data her. Så er vi faktisk klar til at tilføje vores første produkt. Så simpelt er det altså at integrere din WooCommerce webshop
med Printful.com. Jeg synes, det er en leg. Der er jo ikke noget i det her. Det kan alle finde ud af, hvis man sidder og har en WooCommerce webshop. Det synes jeg i hvert fald er til at have med at gøre. Herover der er der skabt et dashboard, hvor jeg kan tilgå ordre, jeg kan kigge på mine filer og min forretning og min account, alting. De samme ting kan man over i Printful. Så jeg tænker egentlig, at vi hopper over Printful og laver det første produkt. Jeg vil gerne tilføje et produkt til min webshop, så jeg trykker her på Add Product. Og det hedder jo T-shirts. Så jeg tænker, at vi tager en herre T-shirt til at starte med. Og her der kan vi så vælge forskellige T-shirts og nedad. Og der findes jo her forskellige farvevarianter på den her. Den her den er sådan lidt mindre i farve. Der er masser af forskellige produkter. Der er en pris på dem, og man kan begynde at sidde og rode lidt i de her ting. Jeg tænker egentlig, at vi tager den her. Og så skal vi have designet, om vi vil have det på forsiden, på bagsiden vores design, om det skal være et label inde i nakken af trøjen, vil have det, om vi vil have et label udenpå, eller hvor det nu skal være henne der. Jeg har godt tænkt mig, at den her den blev sådan lidt diskret, så jeg tænker egentlig, at vi bare lægger vores navn op i hjørnet her, og så skal vi lige have vores logo over at ligge på sitet her. Det finder vi hernede. Vi kan her vælge farverne. Jeg tænker ikke, at jeg vil have en sort, grå og en grøn og en blå, sådan her. Så vælger man sine varianter hernede, og alle de størrelser, man kan få. Jeg tager bare alle sizerne med, så får vi de her farver hernede. Det er jo super fint. Og så hernede i bunden, der vælger vi vores fil. Og nu har jeg lavet et lille design på foran, så jeg uploader selvfølgelig lige vores billede, vores lille logo. Sådan der. Og så er logoet faktisk på plads inde i shoppen her. Den skal lige have lov til at uploade den fuldt. Vi vælger den her fil. Ah, det er måske lige et logo, så man godt lige kunne lave lidt om. Det tror jeg lige at lave op. Jeg vil gerne have det sådan, at der ikke er den der hvide baggrund. Det klarer jeg lige lynhurtigt. Tag et andet logo engang. Vi vælger en fil igen, og vi uploader det nye billede, vi fik lavet her. Jeg tænker, det er måske lidt bedre. Sådan der. Det var bedre. Nu fik vi ikke den her hvide baggrund, den vil jeg helst ikke have. Sådan der. Det skal bare være placeret i midten. Det synes jeg er meget, meget fint her. Sådan der. Og så har vi faktisk fået lavet designet på alle vores trøjer henad. Så simpelt går det altså at få lavet de her ting. Den sorte er måske ikke så cool med det her variant. Der skal måske lige have lavet en inverteret, altså en hvid en, så den skal måske lige ændres lidt. Så jeg tænker egentlig, at vi springer den sorte t-shirt over i første omgang. Springer den sorte over, og så lad os lave den i de her tre varianter. Jeg skal nok også have en hvid, tænker jeg. Der. Sådan der. Hvid t-shirt. Grå t-shirt. Grøn t-shirt. Det synes jeg er meget fint. Nu er det her jo bare for et eksempel skyld. Så lad os gå videre her ved at trykke på Proceed to Mockups. Sådan, her kan jeg så vælge lidt forskellige mockups herinde. Jeg kan vælge, hvad der er for nogle billeder, der jeg vælger at få med over i min webshop. Jeg tænker, at de her de er ganske udmærket, så jeg trykker på Proceed to Details. Her er det så, at jeg kan vælge at skrive en ny tekst. Det vil jeg ikke lige trætte dig med her i første omgang. Det er relativt simpelt. Man skriver simpelthen bare en ny tekst herinde, og så bliver det smidt over i webshoppen. Men jeg vil alligevel lige gerne sikre mig, at tingene bliver rigtige over webshoppen. Så jeg trykker her på Proceed to Pricings. Og her der kan jeg så vælge at sætte min pris. Jeg har altså en retail price her, og så har jeg herover hvad jeg tjener per vare, altså min udsalgspris. Så jeg tænker i virkeligheden lidt her, at det handler om, at jeg køber dem ind til 81 kroner og sælger den til 113, og det vil sige, at jeg tjener 30 kroner per t-shirt. Jeg sætter alle dem her til 159, fordi at vi skal også huske på, at der er noget, der hedder moms, og at vi skal også huske at tjene penge. Det sker der ikke noget ved, så jeg gør simpelthen bare det nu, at jeg kopierer teksten hernede, og så sætter jeg prisen alle steder til 159 kroner for alle t-shirts hernede i alle størrelser. Det er lige meget, hvad størrelsen har. Jeg synes ikke, der skal være forskel i prisen, fordi man er større eller mindre i korpuset. Sådan der, så trykker jeg her på Submit to Store, og så bliver mine produkter faktisk lagt over i min webshop ganske automatisk. De er lige ved at blive kørt over her. Det tager selvfølgelig lige et øjeblik. Sådan der, så vil jeg lige trykke på View i WooCommerce, og så har jeg faktisk min vare liggende herovre. Og den ligger jo herinde. Og der er det jo så, at vi skal rette lidt i tekster, og vi skal rette lidt design og sådan noget. Lad os bare prøve at gå lidt til den. Det her det er standard, når den kommer i shoppen, ser den ud, som den gør her. Her kan vi så klikke på de forskellige varianter, og vi kan vælge nogle forskellige farver herinde, og ligesom få de forskellige billeder frem, og størrelser og sådan nogle ting. Det synes jeg er meget, meget fint og simpelt at have med at gøre. Så det er jo et eller andet sted til at have med at gøre, og man kan zoome ind her på t-shirt og sådan noget.
det er jo nemt og enkelt at have med at gøre det her. Det synes jeg er meget fint, og der, det kan man hurtigt få på plads. Nu vil jeg lige prøve at redigere varen. Jeg tror, jeg vil redigere varen en gang. Vi skal lige have den her optimeret, så nu fortæller jeg dig bare, hvad det er for nogle faldgrupper, der ligger, og så kan du selv sidde og rette i dem. Men det er mere, fordi jeg gider ikke sidde og underholde dig med det. Jeg tænker heller ikke, du gider sidde og kigge på det. Så lad os bare prøve at løbe det igennem hurtigt. Jeg bruger jo Divi-byggeren, så jeg starter med at trykke på Divi-byggeren og får lavet min produktside om her til Divi. Sådan der. Jeg er ikke interesseret i mit design, at der er en højere sidebar, så den skal jeg selvfølgelig have fjernet. Til ingen sidebar. Sådan der. Når jeg så kører nedover hernede, så er der selvfølgelig nogle ting, som man skal huske at have ændret. For det første, den kommer over i klassiske t-shirts i kategori. Super fint. Det er oprettet, som det skal. Så kigger vi ned over her. Jeg skal selvfølgelig have udfyldt min SEO-titel og min SEO-beskrivelse, min metatag-beskrivelse hernede. Det er jo ret væsentligt, at det bliver gjort. Det, der er det sjove i det her, det er, at den default udfylder den lange beskrivelse og ikke den korte beskrivelse. Jeg vil hernede i den lange beskrivelse lave et link, der peger tilbage på hovedkategorien for t-shirts, som jeg kan lave færdig nu, men det kommer jeg til at lave i en anden udsendelse, så vi lige SEO-optimerer på den del. Kigger vi på billederne på produktet her, så er det ret vigtigt, at de billeder her, de lige bliver navngivet rigtigt. Og der, nu gør jeg det, jeg lige trykker på opdater her, og så hopper jeg nemlig over i mediearkivet, for der er det væsentligt hurtigere at opgradere billederne derovre. Nu skal vi se her. Så kan jeg trykke på billedet, og kommer jeg over i mediearkivet, og herover der vil det være nærliggende at lave et andet navn til de her billeder. Titlen skal jo selvfølgelig hedde noget, der er overens med det, som jeg ønsker at vise. T-shirten. Den klassiske i grå. Nu er den her jo grå, så det er den grå version, og så sætter jeg den derop, og så siger jeg i virkeligheden indsæt varebillede, og så er det faktisk på plads. Det her skal jeg gøre for alle mine varebilleder derhenad, og det er vigtigt at få det gjort, for det gjort, så ender jeg ud i, at mit SEO, den ikke bliver optimal. Jeg kan også gøre det, at jeg downloader billedet, navngiver billedet anderledes, det vil jeg også gøre senere, og så upload billedet igen. Men kort fortalt lige en gang til, for at du lige er helt med. Man vælger simpelthen sit billede herinde. Men en gang til, for at du lige er med. Lad os prøve at hoppe over i mediearkivet, hvor man også kan lave de ændringer her. Jeg opdaterer lige min ændring herinde. Sådan der. Og så hopper jeg over i mediearkivet. Og herover der har jeg også mine billeder liggende, og der kan jeg jo så gøre det, jeg har et billede liggende her. Det kan jeg så vælge at downloade til min computer. Gemmer det lige en gang, og så vil jeg gemme det her som t-shirt. T-shirten, den klassiske i hvid. Nej, den er i lysegrå. Sådan der. Bum, så er den downloadet. Så kan jeg uploade den igen. Tilføj et nyt billede. Vælger fil. Klassiske i lysegrå. Uploader billedet. Går tilbage til min vare igen. Trykker på redigere. Den der, jeg fik fjernet, så skal jeg så lige her trykke på slet billede. Tilføj billedet igen. Sådan der. Upload. Og nu fik jeg ikke gjort det her rigtigt. Der. Jeg skal selvfølgelig lige have givet alt tagget det rigtige. Sådan der. Tilføj kategori. Og så billedet tilbage, hvor det hører hjemme. Og det skal jeg gøre ved alle billederne det her. Det sker der ikke noget ved. Det ødelægger ikke integrationen til Printful. Det man skal passe på med at rode i, når det er, at man sidder og laver de her ting. Det her er under varianter. Her der ligger alle varianterne, alle produkterne allerede herinde. Så de har simpelthen her nogle forskellige varenumre, og dem skal man under ingen omstændigheder pille i. Skal man ændre priser, skal man ændre de her ting her, så gør man det over i Printful. Ellers så vil integrationen imellem de to webshops simpelthen bryde sammen. Så det er sådan, du lægger dine produkter over. Jeg synes, det her er super nemt og snorlige, og der er masser af produkter at finde herinde, og i virkeligheden så skal jeg i gang nu med at lægge en masse forskellige produkter op og poloshirts og en hel masse ting, for at jeg ligesom kan gøre klar til det her. SEO-delen af det her er jo meget simpelt. Det handler om her, lad os bare lige hurtigt kigge den igennem, det er jo, at man herinde i sin panel, nu bruger jeg så Yoast på den her webshop, så det er ret nemt at have med at gøre, så gør man simpelthen det, at man hernede laver sine tekster, altså jeg skal have lavet en snippet her og en tekst, der skriver en tekst her i title, og jeg skriver også en tekst i metatag-beskrivelsen. De her to ting her, der tror jeg lige, at jeg smider en video hernede under, som jeg kommer lidt i dybden med, hvad du kan gøre for lige at få det her optimeret perfekt. Det var egentlig det, jeg ville vise dig her, hvordan man lige kan lægge produkter op, for nemt det er at lave en dropship webshop i virkeligheden, og bare banke nogle produkter ind på sin webshop for dem solgt. Hele håndteringen af produkterne er super simpel. Det gør den selv, når der er en ordre, der kommer igennem, så ryger den over i systemet og Printful helt automatisk. De håndterer ordren, når den bliver sendt, så bliver den sendt til
signal tilbage til webshoppen, hvor den bliver hakket af som sendt. Kunden får besked, og pengene bliver trukket, når varen er sendt. Det er super nemt det her. Skulle der være en vare, der løber tør over ved Printful, kan man ikke købe den i webshoppen, så står den bare som værende ikke på lager. Det bliver ikke nemmere. Jeg tænker, at vi lige hopper op i sofaen. Jeg tænker lige, at vi hopper op i stolen og slutter udsendelsen af. Ja, så fik vi faktisk lagt de første t-shirts på t-shirten.dk. Nu er det næste naturlige skridt efterhånden at få lagt noget betalingsgateway på, og det må vi kigge på en anden gang. Det kan selvfølgelig ikke blive så åben hjertet som det her, fordi der er nogle koder, man ikke sådan lige kan dele med alle, men det kigger jeg nok på og skal nok sørge for at få forklaret, hvordan man får lavet en betalingsgateway. Jeg tænker faktisk, det er den næste udsendelse, vi lige får lavet en betalingsaftale og lige begynder at kigge på og få sat webshoppen op, så man faktisk kan lave en handel på den. Det er jo trods alt det naturlige næste skridt. Jeg håber lidt, du fik noget ud af udsendelsen her, men det jeg altså ligesom kan trække med mig herfra, og jeg håber, du også har fået med, det er, at Printful kan et eller andet sammen med WooCommerce. Det er super fedt og super nemt at lave sin egen shop på den her måde, og varerne bliver håndteret, og der er ikke noget bøvl og ballade med de her ting. Der er endda den mulighed for, at man kan gå ind og købe et varelager på printful.com, og så rent faktisk få varerne sendt fra det lager. Det betyder sådan set, at du får en lavere pris for din vare, du opnår nogle bonusser, og du opnår også at kunne købe varerne ind billigere. Det er jo trods alt det handler om. Jo billigere vareindkøbet er, jo flere penge tjener man jo i sin webshop alt andet lige, eller man har mulighed for at sætte prisen lidt ned, og måske slås lidt med nogle konkurrenter i markedet på pris, hvis man gerne vil det. Så er muligheden der altså også, når vi snakker dropship med printful.com. Jeg synes, det er, ja, det fungerer rigtig godt. Der er ikke så meget mere at sige til det. Hvis du godt kunne tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks, så måske endda også følge udviklingen her på t-shirt.dk, så er du selvfølgelig hjerteligt velkommen til lige at give videoen her et like. Måske også ovenikøbet også lige tryk på abonner en gang, og så lige tryk på klokken. Gør du det, så får du også næste afsnit i rækken her, helt automatisk for YouTube, når den ligger klar til dig. Tilbage er det bare at sige, at jeg glæder mig sindssygt meget til, at vi ses igen næste gang. Vi snakker snart ved igen. Hej.